Voldsom eksplosion på Landbohøjskolen på Frederiksberg. Større dele af en bygning er styrtet sammen, og redningsfolk søger efter såret i ruinerne. Hillerød politi ventede næsten 3 uger, før de begyndte at undersøge anklager om sexmisbrug. Og det er også en, synes jeg, lidt arrogant holdning. Big Brother er flyttet til Gladsaxe, så kommunen opfordrer sine ansatte til angiveri. Så er vi klar med nyt for regionen. God aften og velkommen til. Som de lige hørte i nyhederne, så blev Landbohøjskolen på Frederiksberg for et par timer siden ramt af en voldsom eksplosion, og vi har Camilla Sachs-Bostrup på stedet. Hvad sker der lige nu, Camilla? Det, der sker lige nu, er, at beredskabskorpset er ved at stive bygningen af. Det, vi ved på nuværende tidspunkt, er, at der ved 17-tiden skete en gaseksplosion, og at den ene væg i det gamle festauditorium her på Landbohøjskolen simpelthen styrtede sammen ved eksplosionen. Og Carsten Jensen, hvor skete eksplosionen egentlig henne? Det ved vi ikke helt præcist. Vi ved, at der er gået håndværkere og arbejde hernede i ingeniørgangene under bygningen, og imellem de 2 bygninger, vi ser bag os. Og vi ved, at de har arbejdet med gasser af forskellige art. Så vi antager, at det er en eksplosion i noget af det gas, som de har gået og arbejdet med. Nu ved vi, at der både var håndværkere under bygningen, og at der sad en gruppe studerende, der var til eksamen på første sal. Er de alle sammen kommet ud? Det ser ud til, at vi på mirakuløs vis er sluppet fra det her, uden at nogen er kommet noget til. Det er rigtigt, der sad nogle studerende, som var midt i en eksamen, da den her eksplosion fandt sted. Men de er alle sammen kommet ud, og alle er i god behold. Men nu er I jo ikke gået i gang med at kigge i murbrokkerne her bag ved os. Hvorfor er I ikke det? Det eneste, der resterer, før vi kan sige med 100% sikkerhed, at ingen er kommet noget til, det er, at vi får ryddet murbrokkerne, som vi kan se fra væggen og fra auditoriet. Fordi vi kan jo ikke sige, at der ikke ligger nogen dernede. Vi har politiet inde og kigge med deres hunde, og hundene har ikke umiddelbart fundet noget. Men selvfølgelig så er vi nødt til at rydde for at være 100% sikre. Og inden vi kan gøre det, så er vi selvfølgelig nødt til at sikre os, at resten af taget ikke falder ned. Og derfor så er beredskabskorpset nu gået i gang med at afstive taget. Hvornår regner I med at have undersøgt ruinerne? Der kan gå adskillige timer endnu. Tak skal du have. Og vi følger udviklingen på Landbohøjskolen og vender tilbage med mere nyt i vores udsendelse kl. 22.15. Michael Nielsen, du har jo så været dernede og set på det i dag. Hvad starter man egentlig med? Hvad starter politi og brandvæsen med, når man ankommer til resterne efter sådan en eksplosion her? Man prøver at danne sig et overblik over, hvad der er foregået hernede. Og dernæst så skal man prøve at finde ud af, om der er nogle personer, der er i fare, eller som ligger nede under det samme styrtet. Det man gør, det er, at man prøver at tage kontakt til nogle af de mennesker, som er til stede, og finder ud af, om alle er kommet ud, alle dem man kender er kommet ud. Dernæst så skal man prøve at finde ud af, om der er sikkert at gå ind. Og det vil sige, at i sådan en bygning, hvor der er styrtet nogle ting sammen og sådan noget, der er alle konstruktionerne i bygningen, de er usikre. Murværket er skredet, og taget står løst deroppe. De gange, som brandinspektøren omtalte, de er revnet, alt det bærende nede er revnet, så det er farligt at bare sende sine folk ind. Så derfor begynder man fra en ende af at se, hvor langt kan vi komme ind og afsøge og finde ud af, om der er personer eller ej. Fordi vi skal igennem det hele for at finde ud af, om der er personer eller ej. Men nu er der jo så hunde, som hjælper undervejs. Hvordan kan hundene finde overlevende, hvis de ligger så langt nede under murbrokkerne? Ja, det er sådan, at hunde kan jo lugte væsentligt bedre, end mennesker kan. Og det vil sige, at hvis der er personer hernede, som ligger godt gemt under brokkerne, så udvikler de færd. Og det vil sige, at hundene kan altså godt snuse dem, selvom man tror, det er umuligt. Så kan de faktisk godt fange færd, selv under ret temmelig tykke lag af murbrokker. Nu snakker du så om, at man jo også skal ind og afstive huset. Altså, hvad gør man i praksis for at sikre sig, at det hele ikke styrter sammen om ørerne på en? Man gør det, at man får fat i noget ret tykt tømmer. Og så kommer beredskabskorpset ind og hjælper med det her, fordi det er en stor opgave. Og så bygger man faktisk en ny konstruktion, hvor man i den konstruktion overtager de normale søjlers hold i bygningen og i taget. Og det vil sige, at først når de er bygget, og de er sikre, og de er godkendt, siger man, nu er der sikkert nok til, at vi kan sende folk ind, så ikke taget kommer ned med en ordentlig brag. Så det bliver altså først til den tid, at man begynder at lede efter overlevende i virkeligheden? Det er man nødt til, for ellers så er der fare for redningsfolkenes liv også, og så vil det jo være kedeligt at skulle ind en gang mere. Nu hørte vi så, at der har været arbejdet med gas dernede. Hvordan sikrer man sig, at der ikke sker de her eksplosioner undervejs videre i forløbet? Ja, det er jo svært at sige nu, for da vi ikke ved, hvad det er, der har udløst det her, om det er faste gasinstallationer, eller om det er gasflasker eller et eller andet, så er det svært at sige, hvordan man sikrer sig, men de fleste håndværkere har jo udstyr, så de kan måle, om der er gas, dem der arbejder med det her, og gasværkerne har jo også måleudstyr på, hvis de arbejder sted. Og det giver jo et ret hurtigt billede af, om der er noget galt, og det vil sige, at man kan nå at lukke og komme væk derfra. Og det er så også dem, der er blevet tilkaldt i det her tilfælde, så de har fået lukket for hele gassen? Ja, gasværkerne fra Frederiksberg Kommune har været nede og lukket for gassen til bygningen.
Så i morgen når de at gå i gang med at lede efter overlevende så? Forhåbentlig før, men det tager noget tid. Det er jo en facade på 15 x 15 meter, der skal afstives, så det tager sin tid. Godt. Du skal have tak. Politiet i Køge har tidligere i dag anholdt en 36-årig mand for drabet på den